This is a search and rescue mission. Please grab all your belongings and keep your hand and feet inside the vehicle at all times. We cannot be held liable for any deaths that may occur. It is not our fault. Ever. Så meget din skyld. Det, hvad er det der Halo? Okay. Hvad laver du også det i vandet? Sådan der. Gunner. Yes. Der er gunner. Kan du skyde noget? Jeg har en lasermarker. Fedt. Prøv lige at lasermarke et eller andet. Jeg skal lige... der kommer en chopper fra højre. Højre? Ja, den er bag os. Nu skal lige se. Den bailer, tror jeg. Der er en ny heli hernede. Og jeg kan ikke ramme den. Ja. Jeg er død. We're down. I've been afraid to feel. You know it's easier to... Hey dudes. I denne her video får I noget Arma 2 Wasteland, som jeg har spillet en hel del med Michael på det sidste. Det er ret sjovt, så det kommer der nok et par afsnit med. Helt grundlæggende er det en mission file til Arma 2 Operation Arrowhead. Du skal altså bare join en Wasteland server, og du behøver ikke installere noget mod for at spille det. Det går ud på at skyde spillere fra det andet hold og få penge, så du kan købe større våben, kampvogn og andre fede ting. Og så er der en hel del base building med, og du kan fx tage en rocket launcher eller andre fede ting og smide på en bil. Her i første afsnit er vi lige ved at lære spillet at kende. Vi spiller independent, så vi kan skyde alle, og alle kan skyde os. Men lad os se hvad der sker. Nej. Det tænker vi nok ikke når der op. Nej. Og bil bagfra. Skal vi skyde eller? Ja, lad os skyde os fri, mand. Fuck mig. Den ene er død. Fedt. Chaufføren eller? Nej, det tror du. Nej, den kører stadig ved. Han er ude, eller han er stoppet bilen i hvert fald. Han løber. Han står bag bilen og... Men han kan sikkert se mig. Ja, jeg kan lægge lidt mere fire. Ja. Jeg siger. Han er skudt, han er måret død. Ja, han død. Yes. Nice. Fanden, han har ikke noget armor eller noget. Nå, man har ikke inventory på samme måde, så vidt jeg. Jo, den der er der også. Hvad? Nej, jeg kunne ikke, synes jeg ikke kunne tage hans clothing. Du er såret af den? Jo. Skal jeg køre den? Yes, do it. Så kan du slå folk ihjel. Ryan back, skal vi se om... Kan jeg skyde den af? Jeg kan sgu ikke... Jeg kan ikke skyde med den her. Jeg ved ikke om der er et... prøv lige at stige ud. Ja. Se om jeg skal... der er gunner, sådan. Fedt. Er der armor i? Ja. Jeg tror der er en våbenkasse fyldt med våben. Oh yeah! Not enough, dude. Nej, det er sgu ikke. Jeg skal have sådan noget SA-58, noget, tror jeg. Sådan en E2 har jeg i hvert fald. Ja. Low tager varme til den. Jeg ved ikke, om der er mere tilbage. Jo, der er med. Super. Og så inde i midten af Elektro, der er en General Store. Okay. Og så er der Building Stores. Noget med, at man kan købe bygninger, og så hvis man låser dem, så bliver de der i 2 dage. Der er en i tårnet, Jeg så ramt med strafing run der. Der er ikke nogen, der er død. Nej, jeg hørte bare et øv. Derindefra.
Bil foran os, bil foran os. Er ikke den? Den der, nej. Den anden bil foran os. Fuck, jeg lort, mand. Take them out. Oh yeah. Og du tog et hjul. Get out. Get out, så nakker vi dem nu, mand. Fedt, fedt, fedt. Åh, oh. Der er skud. Der er mange skud. Jeg ved ikke, hvor det er fra. Nej. Åh, jeg er ramt. Jeg ved ikke, hvor fanden det er fra, mand. Kan du hoppe ind i bilen? Ja. Skal vi ind og køre? Ja, lad os gøre det. Okay, oh, fuck. Right in back, jeg er kørende. Ja. Så er der en der. 75% liv stadig. Det er rigtigt, jeg kan heal dig. Ja. Jeg var nede på 30, men så healer jeg mig bare. No props. Det er ligegyldigt. Ja. Nå, men man kan ikke komme op i kanonen herfra. Jeg var sikker. Jeg kunne godt komme op i gunner, da jeg gik ind i siden der. Nå, altså jeg har ikke andet end ejector player menu her. Nå. Weird shit. Ja. Fuck, der er mange køretøjer, mand. Vil du ind i kanonen? Skal vi stoppe? Nåh. Lad os lige vente. Det er modtaget. Åh, min skærm vil køre direkte ind i en mur der. det er lige ved. Hold. Get out. Der er en blære inde ja. Jeg laggede lige, da jeg skulle nakke ham. Er du død? Nej. Ej, han er nede. Det er modtaget. Jeg laggede lige, da jeg skulle skyde ham, der laggede. Er det dig derinde? Ja, der. Ja. Jeg skal have den våben, mand. Den sucks, den her. Ja, jeg havde sgu også lidt lag der, da jeg skulle ud af bilen og sådan noget. Det var godt, han stod bare og kiggede efter dig. Han havde bare en pistol, havde han, ikke? Han havde en Saiga eller noget semi-automatic shotgun. Okay, den nederen. Ja. Jeg skal af med det her våben. Super ring. Ja. Altså, der er intet loot. Fedt, fedt. Jamen, vi skal vel bare ind i vores... Jeg tror, bilen døde måske. Kan du heal mig? Ja. Cover me. Jeg ved ikke helt, hvorfor har de her lags. Om det er server-relateret. Så burde det finde en ny server. Sådan, bum. Ja. Der er en bil her. Åh, M8 Holo, i stedet for, at den skal have. Yes, nu har jeg noget. Jeg hører en stor bil umiddelbart. Ja, den kører op mod vest. Det er mig. Det er skudt, nå. Det er mig, der har silence der. Ja, nu kører han bare over og tager sin sniper frem et eller andet sted. Ja. Nå, skal vi tage bilen her og så drøn? Ja. 300 meter. Keep your eyes open. Oh, checking shots. Duk. Hvad fanden, det kommer op. Er det heldig bagfra, heldig bagfra. Jeg har kun en shotgun. Jeg hopper ud af et eller andet sted, tror jeg. Hvis du lidt sænker farten her, så hopper jeg ud. Get out. Jeg er ude. Jeg baiter. Jeg skal ikke lige... Der var masser af våben derhen. Var der den? Ja. Der er mega mange våben her. Så det er vigtigt, at du lige tager den der heldige ud der. Ja. Sådan lige. With your awesomeness. Oh god. Bilen er i stykker. Vil du leve? Åbenbart. Jeg ved ikke helt hvorfor. Men julen røg på den. Men er der en skyder? Ja. Skram den væk, mand. Jeg gemmer mig lige en busk her med min shotgun. Oh god, han har tydeligvis set mig. Der er også der en skyder på det. Nej. Jeg går efter de der våbencache og sådan noget.
hvis du lige skræmmer Helen væk. Så skal bare lynhurtigt have et våben, som kan tage den ud. Du siger til, hvis det ikke er dig, der skyder, ikke? Ja, ja. Jeg skyder løs. Nice. It's coming around. Og jeg skal bare hurtigt. Jeg efter lige ned fra. Ned fra til højre eller andet sted. Var det ikke dig? Nej. Det er et eller andet, der står. Okay, jeg skyder efter ned igennem den anden heli. S50. Jeg har S50 nu. Nu kan den med bare komme an. Skred den nu? Jeg kan stadig høre den. Nu kan jeg stikke mere. Ja, er der mere godt derhenne? Der var fuldstændig proppet med godt. Jeg tror, det er den, der faldt ned måske. Mm. Men jeg skal lige have et sted, hvor jeg kan skyde ned på den. Ja. Og så skyder den bare med et eller andet. Ja. Jeg fik i hvert fald en S50. Og 10 max eller sådan noget. Jeg kan ikke se hvorfra. Her. Se. Åh, jeg ved ikke hvad det er det her jo. Better do it fast. Den her den skyder med noget NATO shields over. Den har noget. Jeg har bottet. Sniper ligger der. Og han. Oh, jeg er død. Fuck, det er lort. Det var ikke ham, kan jeg synes. En mega base. No time. Jeg tror også man kan tage de her weapon cases, hele kassen. Åh, jeg spørger om det. Åh, han er død, mand. Headshot. 650 meter. Booyah. Men jeg tror som sagt der er en til. Ja. Men man kan tage hele de her kasser og smide dem ind i en bil eller sådan noget. Fedt. Og så bare købe dem direkte op til våben salesman og sælge hele kassen sådan på en gang. No props. Jo, der er også plus på en mere. Nej, jeg er død. Lort. Sorry. Jeg bliver på en gilligej mere. Vi ser hvor han skal snipe fra. Langt væk skal han, mand. Han flanker mig bare max nu. Han er down. Nice. Oh, kampvognen kommer igen. Please sig han skal ned og loot. Og please sig han ikke ser mig. Oh god, han kører videre. Direkte hen mod mig. Nej, det var desync. Ej, han smider smoke. Han er ude. Ej, de er flere. De er to. Giv nogle skud for borgen. Jamen han lige nu er han bag sin kampvogn. Og kampvognen står og kigger op mod mig. Det er jeg lidt utilfreds med. Åh, han er død. Men de er svært to i kampvognen, så den kører videre nu. Hvilken vej kører den? Den er stadig dernede nu, men den kører mod vest. Ser det ud til, jeg tænker. Jeg ved, om jeg kan tage den tracks ud. Jeg kan i hvert fald prøve. Ja. Den hjerner bare rundt dernede nu. Okay. Og leder efter mig formentlig. Ja, jeg ser ikke, jeg tror ikke, der er nogen grund. Lastbilen er stoppet. Der løber en ude på lastbilen, som jeg kan se. Ved lidt af loots? Ja. On it.
Jeg ved ikke lige, hvor han blev af. Han løb fremad. Lige foran lastbilen. Okay. Jeg er plus. Måske er han gået ind igen. Jeg ved ikke. Nå, nej, han løber der bag. Jeg har kun plus, hvis han stopper op. Han er nede. Han er død. Nice. Kampvognen tror jeg muligvis har set mig. Måske. Jeg gemmer mig bag en busk. Kan du køre kampvognen herop? Nå, du. Jeg kan ikke se en skid herfra at være. It's moving out. Jeg kan ikke gøre en skid ved den der kampvogn, mand. Stopper den hen ved looten? Ja, der er ikke nogen at stige ud af dig. Jeg kan ikke se noget rigtigt. Du skal have noget med scope på. Ja. Ja, den ser ikke ud som om den kigger. Skal jeg prøve at skyde de der tracks der? Ja. Hvad fanden der er et skud? Ja. Hvorhenne? Er den? Det er den der skyder, det? Ja, overfra. Jeg har ingen idé om. Der var lige en, der sendte med stil afsted lige ved siden af mig. Han er lige ved siden af mig, lige oppe af bakken på mig. Men jeg tror måske ikke, han vågner set mig nu, desværre. Der var en, der lige skudt med stil afsted mod den. Den kører over mod mig nu. Fuck, den er tæt på mig der. Jeg tager fire nu, jeg dør nu. Jeg løber i hvert fald nu. Han har ikke ramt mig endnu. Det er sjovt. Nej, nu gunner den mig bare ned. Nej, den tror jeg er ved de forkerte træer. Det er ikke de træer, jeg er ved. Det er sjovt, vi fandt dig lige. Det er de træer, jeg er ved. Jeg er død. Alright. Somebody once told me coming out of the dark surprise.